Velkommen til en fucking ny video. Den her video, den er sponsoreret af buybestgear.com. Jeg tror, I kommer til at kunne lide det her. Det lover jeg for. Eller mange af jer kommer til at kunne lide det her. Så vi venter lige på leverancen. Den kommer snart. Så går vi ind. Vejret, det er totalt klamt. Vi går ind, unboxer den. Og så håber jeg på, at regnet det kommer til at stoppe lidt senere, så vi kan tage en lille køretur, så I kan se, hvordan den kører. Så yes. Så er den her. Helt Snickers. Jeg håber fandme, han kan hjælpe mig med at bære den med ind, i stedet for at være sådan egoist. Egoist, man. Sådan. Her har vi den. Den har været kole, mand. Eller var kole, jeg ved det fandme ikke. Men I kan se, hvad der står. Vakule C020. Så gå bare i gang med at åbne, i stedet for at snakke så meget. I skal passe på, hvis I bestiller sådan en her. Og der er sådan nogle her takker her. I kan skære rigtig grovt. Så pas på. Så. Men ja. Jeg er ret sikker på, at I kommer til at kunne lide det her. Der er mange af jer, som altid har skrevet til mig, om jeg kan købe en mate-bike. Det her, det minder meget om en mate-bike, men bare meget, meget, meget hurtigere. Mere powerful, alt. Meget bedre kvalitet. I kommer til at se det. Jeg har fandme brug for en lidt bedre kniv. Bare jeg ikke skærer mig. Jeg slår min hud af. Okay. Sådan der. Så. Så. Så tager vi det her ud. Ah! Jeg fik lige metalbid på mig. Sådan der. Okay. Her har vi den. Jeg skal nok prøve at tage den ud, og så oplader vi batteriet, og så skal jeg nok se en sindssyg close-up af den. Så vi ses lige om lidt. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with, now they looking nerd. Sådan, her har vi den. Som I kan se, den ser så meget bedre ud end Matebikes. Altså det er helt vildt, det er en helt anden stil, design, alting. Okay, design den minder lidt om Matebikes, men alligevel. Altså det er som at sige, en almindelig PGO, og så en PGO, som er sponsoreret af fucking Maloche eller Stage 6 eller et eller andet. Men I ser forskellen. Den her, altså indrøm bare i kommentarfeltet, den her den ser så meget bedre ud. Og det vilde med den her er, det er, at den har en motor foran og en motor bagved. Den motoren der, den laver 750 watt, og det gør den anden også. Så tænk jer bare, hvilken sindssyg acceleration den her har. Og det har den virkelig. Det er helt fucking vildt, jeg svæver. Kan lige se lidt bedre, hvordan den ser ud. Altså, jeg har ikke noget negativt at sige overhovedet. Jeg tror prisen lige nu, så er den på de der 12.000. Svenske, det er cirka de der 9-10.000 danske. Og så har jeg også en kuponkode nede i beskrivelsen og linket til at købe den her. Jeg synes virkelig, I skal gå til den. Altså virkelig, drop de her Matebikes, det her, det er så meget bedre. I kan se de her forskærme her. Den kommer jeg til at tage af foran og bagved, så den kommer til at se meget bedre ud. Den har blinklys, den har, ja, du kan også styre, om du vil have den i en motor eller begge motor. Og så har vi skærmen her. Ser rigtig, rigtig, rigtig godt ud.
Altså, den ser for vild ud. Skal vi lige se med blinklysene her. Det er for vildt. Og så den anden. Og så har vi også dythorn. Og så på den her knap her, så styrer du, om du vil have begge motor eller en motor. Rækkevidde på den her på en fuld opladning. Jeg tror, det var 110 km, så du kan fandme køre så langt du vil. Du kan gå og køre til din crush og give hende, ja, hvad I vil. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Og så, ja, tilbage igen. Tag dig en øl. Gå ud på Istergade. Gør din ting, hvad fanden du vil. Og så behøver du ikke at tænke på benzin. Prøv lige at tjekke den ud. Altså, der er ikke så meget der. Den er fucking flot. Du kan også styre den her, hvor højt op den skal være. Sædet. Suspensions der. Suspensions der. Helt vildt. Som jeg sagde, jeg kommer til at tage den her skærm af, og den der skærm af, og så kommer jeg til at lægge nogle Stage 6 klistermærker på, og min egen merch klistermærker. Det skal nok se godt ud. Og det gør den allerede nu. Den behøves ikke noget andet. Men prøv lige at tjekke den ud. Helt ærligt. Jeg siger til jer. Jeg har kørt Made Bikes, og når jeg har kørt den her, det er ligesom at sige en almindelig Golf, og så en Golf R. Det er helt vildt. Vi kan lige prøve at tage en tur. Sådan, så vi godt kørende. Lige nu har vi den i én motor, og vi har den i første gear, og det skal vi ikke have. Så vi bremser lige. Sådan der, og så lægger vi den i max gear. Og det er det med én motor. Og selv med én motor, så er acceleration sindssygt godt. Tophastighed, det er 50 km i time. Men der er nogen, som har fået den op på 60. Okay, jeg bremser lige her. Det var bare med én motor, okay? Så skal vi prøve at trykke på knappen med to motor. Og det er så vildt, når du slipper gassen, så er det som om, at den har turbo. Den får sådan en turbolyd. Sådan der. Og så trykker vi på den her knap her. Okay. Det er ikke godt, at jeg kører med en hånd. Altså, den plejer, den er jo ikke fuld opladt nu. Men jeg siger til jer, den plejer at lave hjulspind, når du giver bundgas fra start af. Vi kan lige prøve her. Kan I se? Altså, det er vildt, hvor meget kraft der er på. Du kan virkelig mærke det. Og der er ikke den eneste bark, den har svært ved at køre op af. Det er helt vildt. I burde virkelig, jer som tænker på at købe madbark og sådan noget, I burde virkelig skyde på at købe sådan en her. Og så får I en hjem på 3-4 dage. Altså, det er lidt svært at køre med en hånd. Jeg havde ikke mere batteri i min GoPro, og jeg kunne ikke vente på med at lave den her video. For jeg fik den hjem for en uge siden cirka. Men vi skal lige prøve at finde en lige vej. Skal vi se her. Rigtig dårligt, at jeg, her hvor jeg gasser, der er frembremsen, så hvis jeg kører hurtigt og skal bremse, så flyver jeg af. Så giv den her video en kæmpe like, for hvis jeg bremser hårdt på forbremsen, så dør jeg. Jeg har ikke hjelm på eller noget beskyttelse, ingen kondomer. Vi ser forskellen, når det er to motorer, hvor hurtigt den kommer op på. Jeg bliver nødt til at bremse. Forhold til, når jeg havde én motor. Altså, jeg siger til jer, den kan køre på sne, den kan køre på mudder, på luder, den kan køre på alt muligt. Jeg svæver. Det er helt vildt. Prøv at høre. Altså, den er jo hurtigere end en standardknallert. Wow. Så ja, når der er fuld batteri, så er den meget, meget mere hissig. Så det er helt vildt. Jeg
håber, I kan høre turbo nu, når jeg slipper gassen. Jeg ved ikke, om I kunne høre det. Det er selvfølgelig ikke turbo, men det er batteriturbo, det her. Det er el-turbo. Jeg prøver igen. Jeg ved ikke, om det er her, man kan høre det. Jeg ved ikke, om man kan høre det på telefonen. Wow. Altså, det er helt vildt. Jeg siger til jer, altså, af alle ting, jeg har haft og blevet sponsoreret med, så er det her den bedste. Jeg tænker jo på at sælge den, men nej, jeg beholder den. Altså, jeg beholder den virkelig. Det her, altså, jeg siger til jer, gå ind i beskrivelsen, og hvis I køber den bare gennem beskrivelsen, så ved I 100%, at I får den hjem gennem 3-4 dage. Er du sindssygt, min grammatik i dansk, den er blevet utrolig slidt. Jeg sværger, mand. Altså, den flyver bare derudad. Der er ikke så meget der, jeg sværger. Og bremserne, de er sindssygt gode. De er sindssygt gode. Bare spørg din mor. Hvad jeg siger til jer, den her, den giver alligevel mange, mange øjne. Så gå ind i beskrivelsen. Jeg lægger også en kuponkode. Og så kommer I fandme til at have en god sommer. Den kommer også med sådan noget der, hvor I kan ligge bagved, hvor I kan have passager på. Så hvis du skal ud med din kæreste på aften eller et eller andet og tage hende i skoven og sådan noget der, gå til den. Jeg sværger, hun kan holde på stedet, og så tager du hende i den der hundestilling. Der er ikke så meget digital der. Så jeg siger til jer, den her, den kommer til at hjælpe jer med rigtig meget af det der og sådan nogle ting. Er du ved mig, mand? Så ja, jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis du er ny her på kanalen, så husk, subscribe og like den her video. Og så ses vi i næste afsnit, og i næste afsnit, så kommer vi måske til at teste hop, hastighed eller et eller andet. Vi ses, mand.